Vil I lige sige noget om sangen? Jeg skal lige trække. Tak. Ja, jeg skal jo synge en sang, som jeg har skrevet til min datter, Amalie på 8 år. Hun har Aspergers, som er en form for autisme. Det er ikke ret lang tid siden, vi har fået det at vide. Og sangen den handler sådan set om de tanker, man har som mor. Og de tanker, man tror, hun har. Så vi prøver. Du siger, jeg forstår ikke, hvad du siger. Du er helt speciel fra andre piger. Du kan rumme alt herfra til verdens ende. Men jeg ved ikke altid, hvor du er. Igennem dig oplever jeg en rejse gennem livet, som jeg aldrig troede, at jeg skulle finde. Du er mit livs kærlighed. Findes den lykkelige vej for dig.